Spider-Man. Gud! Gud, ja. Det er meget sjovt at gå hjem fra arbejde til konen i det der, ikke? Altså, Det må være fedt. Det må være virkelig anderledes. Der kommer folk hjem i jakkesæt, og så kommer der også folk hjem i Spider-Man-kostymer. Men det var ikke nok for mig bare at være Spider-Man. Han skulle også spille guitar. Altså, det er lidt ligesom de der butikker, der både er frisør og sælger slik. Ikke? Det er altså, det er sådan en dobbelt ting. Så ved du ikke kan nogen af delene godt. Ikke? Hej, jeg hedder Christian. Jeg hedder Mark. Vi kigger på mennesker og skal sige noget om dem. Og vi er rigtig gode til det, fordi vi har så mange enkle fordomme. Mester Tantra. Pokker, mand. Vi vil gerne proppe folk ned i små bitte kasser. Bjørks søster. Han er adrenalin-junkie. Han lukker øjnene, når han har sex. Det er jo egentlig en leg, vi alle kender. Jamen, det er jo en leg, vi alle kender. Du kan være med derhjemme. Du er sikkert bedre til det, end vi er. Det hedder kigger på mennesker. Kigger. På mennesker. Kigger på mennesker. Kigger på Men, mennesker? ja. Okay. Hej, jeg hedder Christian. Ved siden af mig sidder Mark Brunsvig. Hej. Vi er taget til Aarhus for at kigge på mennesker. Der er jo mange mennesker her på det her lille tog. Rigtig mange mennesker her på torvet. Er der noget, du tror, at du vil se her i Aarhus? En bestemt type? Midtjyden, han er stolt. Han har gå på mod. Men han er også sådan en ærekær. Ja. Og det hader jeg. Okay. Jeg har en fordom om Aarhus, men det er en sådan rigtig god ting. Den skal jeg høre. Det er, altså, der findes ikke en sødere pige end en aarhusiansk pige. Nej. Hun er glad. Ja. Hun er frisk, hun er med på den værste, og hun stjæler ikke. Altså, hvis jeg blev ejer af en butik, hvilket jeg nok aldrig gør, Nej. så vil jeg kun have aarhusianske piger ansat, fordi de napser ikke af kassen. Jeg kan se en mand herfra. Ja. Han er jo måske næstformand i en skydeklub, forestiller jeg mig. Der bliver hvert år stemt, og han får en flot andenplads. Og det lykkes kun at blive, formand, når den anden han simpelthen... Ja, når den anden bakker ned, ikke? Eller bakker ud og siger, nu har jeg ikke lyst mere. Så derfor er han sådan kasseholder, revisor, og det er ham, der sådan set laver alt det, formanden burde lave, men på papiret er han næstformand. Det er klart. Og det gnaver ham helt ned i sokkerne. Jeg tror, han skyder til måls, og måske efter lerduer og sådan noget, skydeskiver i en kælder, eller hvor man nu gør det. Jamen, kælder lige frem. Nej, hvor man nu skyder til måls, men ikke dyr. Han skyder ikke på dyr. Nej, det skal han er ikke en dræber. Nej. Jeg har altså noget han dræber snegle. Dræbersnegle hedder han. Men ellers så... Nu kommer hans kone og siger, sidder du her, Jørgen? Ja, hvor fanden det her? Hvor fanden gør der det? Det kan du da se, din store idiot. Det, der sker lige nu, det er, at han ikke gider at rejse sig, for han ved, hun ikke er færdig. Ja, lige præcis. Og så hvorfor rejse sig, når hun... så får den... Helvede, er du sikker på? Med de tonede briller der, ikke? Prøv at forestille at alt ses lidt i rødt for ham. Jamen, det er derfor, han er i en skydeklub. Skal jeg tage den? Jeg kan også Skal jeg tage en forhold? Nej, du gør det. Nej, jeg gør det. Ja. Så sidder de her. Jeg har det svedetur. Ja, du er lidt... Ja, der er det er fordi, du er lidt overvægtig i det. Jeg er god til at være overvægtig. Ja, det er du. Det er rigtig god. Det er okay. Vi er på Ros Torv, Mark. I Roskilde, ja. Det er dejligt sted. Har du nogle forventninger til Roskilde? Eller nogle fordomme, eller noget, du tænker, det ser vi i Roskilde? Jeg synes, det center her, ikke? Ja. Det er det center, hvor ja, okay. Der er mange almindelige og helt normale mennesker her. Ja, det er der nemlig. Ja. Der er sådan en dejlig ro her i det her center. Der kan jo godt være lidt en kaotisk stemning i mange center, kan jo godt minde meget om hinanden. Men her der er sådan meget roligt. Ja, nu bliver vores fotograf kørt ned. Du skal lige passe på der, Søren. Det var helt fint. Prøv at se ned bag os. Ham der med den skaldede med skægget kan jeg bare godt lide. Han bowler helt vidunderligt og ryger pibe. Og han ryger også cigaretter, og så laver han den her... Nu skal han ind i en bus, så laver han lige den her. Og så i lommen med det. Nå ja.
Ja, det gør han. Han har masser af små skodder nede i lommen. Han har rigtig mange. Han har så langt cigaretter i lommen. Ja. I skodder. Kommer to sunde piger der. De færdiggør hinandens sætninger. Og så griner de helt vildt meget. Du skulle næsten gå op og snakke med dem og høre sådan et fjollet grin. Ja. Skal jeg gå med? Ja. Undskyld. Hallo? Må vi låne jer et øjeblik? Hej. Ja. Er I generede? Ej, Kit, hun kan ikke lide det. Hvorfor ikke det? Jamen, Kit, kom nu bare med. Er du en grinebider, Kit? Nej. Vi har faktisk lige gættet på, at I er sådan nogen, der griner helt vildt meget. Ja. Hvorfor griner du så meget? Det er fordi, det er nemmere at grine, end at svare på spørgsmål. Er det ikke så? Jo, det tror jeg. Hvor mange gange griner du på en dag, Kit? Det ved jeg ikke. Men I er så gode veninder, at I kan færdiggøre hinandens... Sætninger. Ja. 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 Det var egentlig bare det. Tak fordi vi lige måtte låne jer. God dag. Hej. Det er fedt, at hun bare griner med det samme. Jeg har lige sagt, at hun er en grinebid, og så stopper vi dem, og så begynder hun bare at grine. Så der er ikke noget at grine her overhovedet. Nej. Det var meget fedt. Der lugter lidt af pulle her. Ja, det var mig. Det var mig, der lige slap en lille en. For helvede. Der var et kamera. Ej, det ser Der jeg er ikke. med bukserne. De farvestrålende med det hvide. Der var han jo. Mester Tantra. Åh, pokker, mand. Nej, hvor er han god til at massere ham der. Åh, nej, du er hvor han kan. sindssyg. Ham gad jeg godt have massage af. Han kan smutte dig som en mand, Ja. du. Hold kæft, hvor er den fræk, den buks. Jeg vil have sådan en buks. Er du klar over, hvor lækker den er at gå i? Jamen, det er, sådan noget, det er faktisk sådan noget helt fin bomuld. Den er lavet af tårer og guld. Ja, men det er så lækkert. Der går en dame der med sådan platinblondt hår og sådan en lædertaske. Ja. Hun er helt vildt kilden. Hun elsker at blive kildet, Mark. Hende er med den brune taske? Ja. Kan du ikke løbe hen og kilde hende helt Jeg gør det. vildt? Du går med, eller hvad? Ja, jeg går med. Undskyld. Hej. Hej. Må jeg, stille jer et spørgsmål? Du er meget kilden. Du er helt vildt kilden. Det er jeg. Ja, det var rigtigt. Og jeg skal ikke kildes nu. Jo, det er lidt varmt. Nej, det skal jeg ikke. Men hvorfor er du så kilden? Det ved jeg da ikke lige, hvorfor jeg er kilden. Nej. Er din mand kilden? Nej, det er manden, der er kilderen hjemme ved os. Ja, okay. Ja. Og vi skal ikke tage med Ej, jeres tid. det Det er var bare det, vi lige skulle høre. Ja. Dejligt at møde jer. Hej. Tak. Hej. Ham der krydser floden nu, var jeg lige ved at sige. Det må være Bee nogen, Gees. der synger i falsat. Ja. Det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Det er også lige nu har han lidt hjertebanken. Han er bange for at skulle afsted. Han bliver nødt til at høre glad musik Ja, for ikke at... igennem dagen.
Hun har det, man kalder jazz hands, eller altså hun har sådan noget jazz i kroppen. Hvem? Nå, hende derovre? Ja. Ja, ja. Jeg er Og stadig jazzfod, derovre. du ved. Ja. Den der. Og sidder nede. En rigtig jazzfod. Den har hendes mand i hvert fald. Ja. En rigtig jazzmand. Ja, en jazzmand. Ja. En rigtig jazzpick. Prøv at lægge et beat til, hvad hun danser Okay. til. Oh, yeah, yeah. En sang, der ikke vil passe til, det er til gengæld det der. Ring, ding, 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 hvad den hedder. Den der Nå, ja, Crazy Frog vil Ja. ikke umiddelbart passe. Nej, den duer ikke. Der lagde make-up her på rummen. Er hun flyttet? Det ved vi sørme ikke, du. Det er mig. Det er jeg den nye. Du kan få lagt. Du må Jeg godt. kan jo hurtigt lægge make-up. Nej, det kan jeg desværre ikke. Hende dernede med den lyserøde kasket længst ned i gangen. Når hun ikke er aggressiv. Hun har været aggressiv buschauffør tidligere. Men nu er hun døjer hun meget med isning i tænderne. Fordi hun fik lavet sådan en tandplejning, hvor den isning, der kommer efterfølgende, aldrig stoppede, ikke? Jo. Hun er meget glad. Hun er meget glad for Lilla. Altså den her lyng. Ja, Hun har lyngtendenser. Ja. Meget, meget blomsterglad. Hej. Hej. Vi har lige gættet noget om dem. Og hvad er det? At du er meget glad for blomster, og især lyng. Nå, ja, det er jeg faktisk. Ja, det er rigtigt. Det kunne vi se på dit farvevand. Nå, Har du nogensinde haft isning i tænderne? ja. Er det noget, du har døjet meget med? Ja. Så det var, men det var simpelthen et gæt. Det er ikke noget, vi bare finder på. Og så de farver her, det var lyngfarver. lyng. Ja, og isningerne i tænderne. Så faktisk Det har, også- hvem har ikke det? Altså, det mener de fleste. Jo. Men faktisk, så har vi også gættet på, at du har været tidligere buschauffør, men den tror jeg ikke på længere. Nej, den tror jeg ikke. Nej. Hvad har du lavet? Nu er du pensioneret, men hvad har du lavet tidligere? Ja, det tror jeg. Inden for Det er kommunalt. kommunale, ja. Okay. Og nu er jeg statist. Så det er en Tak sjov fordi vi ting. lige må låne dig et øjeblik. Ja, tusind Og god dag. I lige måde. Ja, hej. Okay, what are the odds? Hun døde med isning i tænderne, altså. Jamen, Det var da helt vildt. Hun sagde jo, at hvem har ikke det? Altså, Det er der mange, der ikke har. Jeg har da for eksempel jeg overhovedet har ikke isning. overhovedet heller ikke. Jeg vil bare sige, jo mere jeg er i Jylland, så siger jeg ikke som københavner. Ja, det er rigtigt. Jeg vil til at sige godt igen. Ja, gør det. Se lige ham, der står derhen og spiser. Jeg har lige set, at han har tabt en serviet. Lå mærke til, hvordan han gik ned i knæene. Ja, Ikke noget med dårlig ryg der. fornuftig måde Ja. at bøje sig på. Han har også den der fornuftige hjelm på. Han er faktisk meget fornuftig. Meget fornuftig. Ja. Jeg tror godt, at han kunne have dametøj i den der taske. Så vil vi få overrasket. Ja, der ville jeg jo umiddelbart blive overrasket. Ja. Der kommer en kvinde. Hun har helt sort tøj på der. Hun er lidt ikke goth. Hvis hun er goth, så er det den pæneste goth, jeg har set. Nå ja. Prøv at se mågen der. Gud, nu får vi Den besøg. kommer godt nok tæt på der. Ham der sidder med de runde briller derovre, ikke? Se, hvor venlig han er. Ja, han er sød mand. Han er en dyreven. Ja. Nå, hvor er han hyggelig. Hvad har han i hans, lomme? Altså bukselomme. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, først og fremmest vil jeg sige, at han er lillebror. Det kan du tydeligt se, og han hedder Benjamin. Det, han så har i lommen, han spiller musik, så han kunne godt... Altså, Han kan godt have sådan et trompetstykke. Sådan et mundstykke til noget sax. ja. Han spiller nemlig ikke guitar, men han Nej. kan spille musik.
Lad os nu sige, at han glider på vej hjem. Ja. Han har nogle dårlige sko på. Ja. Han falder og slår sig bevidstløs. Ja. Hvad er så det, du finder i de lommer, som du ikke havde regnet med? Det ved jeg. Det er sådan en lille krabbefiskesæt. Som ikke er større end sådan her. Du ved, han har den lange der, ikke? Så har han sådan en lille gul, og fordi at han ligner jo ikke en, der gider stå og fiske krabber, vel? Det vil overraske. Han har den der lille bitte fiskestang med en klemme for enden. Ja, det tror jeg. Og man kan se, at den er gammel. Den er slidt. Han har brugt den Han rigtig har meget. noget nede. Prøv at se, han har noget nede i den der bukselomme der. Ej, jeg fanger ham lige. Fang ham lige og tager spørg. Måske taler han tysk. Ja. Hej. Undskyld. Må jeg låne dig et øjeblik? I don't speak Danish. Oh, where are you from? I'm from Italy. Oh, okay. We guessed what you have had in your pants. What I have in my pants, tobacco and tobacco. Do you play music of any kind? Yeah. Yeah. I play saxophone and music of... You play saxophone? yeah, I play saxophone. Do you have the piece for blowing in a saxophone in one of your pockets? No, I don't... Okay. Thanks for your time. Hi. And have a nice day. You too. Bye. Bye. Bye bye. I magasin har du lagt mærke til det der, altså når jyderne kommer til magasin, nu bliver det sådan meget jyderne og københavnerne. Det sker også for københavnere. Ja. Men når man kommer op ad rulletrappen, så stopper man bare op. Og Som om, at der ikke er andre, der kommer op ad rulletrappen. Altså, det gør mig simpelthen edderspændt rasende. De stopper lige der. Ja, vi tager den bare her. Og så skal vi lige have det hele ind. Jeg indtager lige i dem. Ja. Hun hedder Grete, hende der går der. Ja, Hun er leder i en lille vuggestue. det er hun. Og hun spiser lidt for hurtigt, når hun får sin mad. Sådan lige sådan, Grete, hold nu lige lidt igen. Vent nu på os andre. Mark, hvad læser ham der, den ældre herre dernede på bænken? Hvem sætter sig i øvrigt ind og læser i et storcenter? Jamen, han må vente på nogen, ikke? For det første. Så Er det Jussi Adler Olsen? stjernetegn. Han læser i hvert fald noget af, skrevet af en mand, ikke? Ja. Det kan vi godt Ja, ligesom indsnævre. det er de fleste mænd, der gør. Ja, mænd gider ikke at læse kvindelitteratur. Nej. Det kan vi lige så godt sige, som det er. Hvad er det, han er så opslugt af? Tror du, er der billeder i bogen, han læser, eller hæftet, eller... Raske overkroppe. Torsoer. Græske torsoer af mænd. Eller joniske søjler. Jeg tror, han er lidt... Han har bog med græske torsoer. Tror du det? Ja. Ja, fordi han siger, at han er lidt af en kunstner. Tror du, Han er studerer muskulaturen, men han har en hemmelighed. Ja. Han er bare besat af mandlige overkroppe, uden at han er ikke homoseksuel. Jeg siger, at han er sådan en naturfætter, og sådan altså han er oprigtig nysgerrig på, altså det kunne godt være sådan noget Charles Darwin eller sådan noget. Jeg går den anden vej. Du kører undertonet skabsbøsse, jeg kører videnskabs... Nej, så siger jeg, at han... Kan du ikke bare lave det om? Han er lystfisker. Du kan da ikke bare sidde og lave det om? Jo, han er lystfisker, og han kigger i et kort for at finde den rigtige mose og fiske i. Det bliver vi nødt til at finde ud af. Ja, det gør vi. Hej, goddag her. Goddag. Jeg vil lige gætte noget om dig. For eksempel, hvad det var, du sad og var så optaget af. Men nu kan vi jo allerede få svaret her. Hellesø Bugt. Det er bare et vejkort. Når det er vej? Gud. Det kan man købe stadigvæk, men de siger også, det er den sidste udgave. Men er det overhovedet nødvendigt den dag i dag at have sådan et der? Hvis man kører en gammel veteranbil, så gider man ikke have en GPS'er.
Nej, det ser også fjollet ud at have sådan en i bilen, ikke? Jo. Er det fordi, du skal på tur? Nej, altså, vi kører nogle ture Ja, i den selvfølgelig. gamle bil, ikke? Jo. Jeg gættede på, at du også var lystfisker. Altså, at du sad og kiggede. Nej. Det interesserer mig ikke. Nej. Jamen, tak for din tid. Og god dag. Jo, tak. Hej. Hej. Ja, ja. Jamen, Veteranbiler. ja. Det havde man da ikke lige set. Nej, jo, da man kom tæt på, synes jeg faktisk godt, man kunne se det. Ja, Ikke? ja. Det synes jeg ikke, man kunne. Men okay. At være bagklog er også fint. Nå, nu kommer der lige pludselig mange mennesker. Så er Tour de France rykket til Danmark. Det er sgu rigtigt. Der går han stille og roligt og hygger sig. Det gør han. Han er fra England. Han samler på frimærker. Han er filatelist. Er det det hedder? Det er frimærkesamler. Der er han jo. Nej. Prøv at se. Over på den anden side af gaden. Ej, der har vi ham for evigt. Nej, hvor er han skøn. Det undrer mig lidt, at han har paraply. Han er ikke typen med paraply. Nej. Jeg vil også tro, at han... Altså, der gror ting på ham jo. Ja. Han står... Altså, du kan jo ryge alt, hvad han har. Det vil du kunne ryge, og så vil du vågne om 3 dage. Du kunne folde hans hat, ryge den, og så vågner du om 3 dage. Bare sådan helt... Shit, mand, hvor er han dejlig. Hvorfor er der ikke nogen flere sådan nogle der? Ej, han var en dejlig sådan... Han er så rar En snakken. original, ikke? Der er så sygt mange tæpper i hans hjem. Ja, hvor sindssygt. Ej, hvor er der mange tæpper og puder. Nej, hvor sidder du godt Og der hjemme dufter sammen. altid af de der duftstænger. Hvad de der. Ej, røgelse Og pot. og pot. Og alt, hvad man ellers kan Alt, ryge. hvad der sådan er lækkert og duftende. Ja, kanel. Ja, kanel. Han laver store grøderetter. med sådan nogle hale og sobuco. Alt Jamen, muligt sådan noget, der skal ligge og simre og røres i. Hvis jeg kom hjem til mig at spise, inviteret, ikke? Jo. Så ville jeg være lidt nervøs. Og jeg vil have det så godt. Jeg trives i sådan nogle miljøer der. Jo, men hvad nu hvis? Altså, hvad nu hvis han havde tabt en hel finger i maden? Eller det, du tænker på? Ja. Ja. Hvad så? Jamen, det smager godt. Han får alt til at smage godt. Ham der skal vi ikke spørge, han er aggressiv. Det kan jeg sige. Gud, ja, ham med den sorte hat der. Ja. Han finder sig i Ikke noget. ikke en skid. Prøv at se der. Han er lige ved at flippe ud. Og så kom han med smilet. Ja, det var et sødt lille. Ja, det var dejligt. Se. Jeg går lige den her. Jeg er ikke aggressiv til nu til 10, så sker der ikke noget. Nu går jeg som om, jeg leder efter nogen. Jeg er ledet efter nogen. Han er lige ved at hoppe på vores kamera, mand. Ja, det er han virkelig. Han står og holder sig selv igen. Og jeg går den her vej. Ja. Christian, se lige de der 2 smukke unge mennesker, der sidder derovre på bænken Nå, under træet. hvor er det romantisk. Og jeg ved du hvad jeg ved, han tænker? Han tænker, når jeg er færdig med min sandwich, eller hvad det er, så plejer jeg jo at få resten af min kæreste sandwich. Ja. Og så har han den her. Jeg har lagt masser, han kigger tit på den. Lad nu være med at spise, hver gang hun tager en bid af den. Lad nu være. Lad nu være. Du skal ikke tage en bid af den nu. Altså prøv at se, han spiser. Og hver gang hun tager en bid, så tænker jeg, nu. Ja. Han har været Dungeon Master engang i fritidshjemmet. Ja, det har han. Og han var god til det. Ja. Han selv spillede lige Warlock, men han fandt ud af, at han var bedre til at digte, så blev han Dungeon Master. Og det var... Hun har også spillet rollespil i øvrigt. Ja, det har hun. Måske er de mødtes i en skov, faktisk. Det er sådan et par, der holder hele livet, ikke? Hvor det er ægte kærlighed. Det eneste, der kan få dem til at gå fra hinanden, det er, hvis den ene snyder i et spil. Ja. Og ikke vil indrømme det på sigt. Det gider han ikke. Så er det slut.
Men de to har aldrig været rigtige uvenner, tror jeg. Nej, det er sådan nogle små ting. Det er sådan noget fnider, eller det er der ikke engang. Det er bare sådan, det er bare godt. Og det er dejligt. Hej. Undskyld for styr. Må jeg sidde midten her? Ja, selvfølgelig. Tak. I har spillet meget rollespil. Nej, Overhovedet ikke. overhovedet ikke. Hvad med dig? Heller ikke mig. Men jeg gættede også på, at han gjorde det, da jeg mødte ham. Er det rigtigt? Det var bare se. Hvad hedder det? Så var det også sådan noget med, at vi gættede på, at I aldrig nogensinde har skændtes. Det er ikke rigtigt. Jamen, men når I skændes, så skal der ikke så meget til, så I gruer igen. Sådan tror jeg ikke, man kan sige det. Hvad siger du? Det kan man ikke sige, nej. Så gætter vi også på. Og den her ved vi er rigtig. Den ved vi er rigtigt. At den der... Altså, du vil så gerne have resten af den der. Ja, det var rigtigt. Ja, ikke også? Og du sidder og har den der... Lad nu være med at tage den bid. Hver gang hun tager en bid, bliver du lidt... ikke sur, men så har du den der... Hold nu op. Nu får jeg en bid mindre. Du ved godt, du får det sidste. Er det rigtigt? Du skal nok få noget. Men hver gang hun tager en bid, så er det lige det mindre til dig. Det er irriterende, ikke? Ja. Ved I hvad? Det var simpelthen så lækkert om at tale med jer. Det er jo bare sådan en lille leg. I gør det sikkert også, når I sidder her, ikke? Du ved, så kigger man ikke på folk og snakker om dem, ikke? Vi havde også snakket om, hvad I lavede. Okay. Ja. Vi kunne ikke gætte det, men Nej. nu kom I hen og sagde det til os. Der kommer et par dernede. Mand, kvinde. Hun ligner en, der spiser citron altid. Ja, og bor på Grønland. Ja. Se, hun har citron i munden nu. Hun skal have sin CV sådan en. Ja. Du skulle ned og have mere citron. Og så tilbage med B52'eren til Grønland. Der sidder en bodybuilder-far. Det er sådan, man ser ud nu. Sådan en stærk mand i dag. Det er ikke bodybuilder. Det der, det er bare helt normalt stærk crossfit-agtigt. Jo, men er vi enige om, han... han han gætter rundt. Nej, han er en rigtig frækker. Det var lige lidt. Skal du have den her? Skal du have den her? Skal du have den her? Det skal du vist ikke. Hapsen. Det er altså sådan et nyt par. Det laver du ikke på 5., 6., 8. Det er ikke hans børn. Nej, det er derfor, han er så glad. Ja. Prøv at se, hvor sulten han er. Skal du prøve? Nu narer han ikke. Der gik det galt. Ved du, det er en fandme godt. Altså, Det var da super fryd, ja, der var han lige smart nok, ikke? Ja, det gik lidt stærkt. Fik han sgu en plet lige der, du. På sin helt nye t-shirt. Og bukser, og... nej, hvad gør jeg? Skal du lige smage den der? Opse. Prøv at se nogle søde børn. Jeg vil ved med, at han er ikke faren. Han er ikke biologisk. Nej, fordi han er lidt for, han er for glad. Ja. Han er for glad til at være far. En far vil sidde sådan her. Det tager jeg. Hej. Undskyld, jeg forstyrrer et øjeblik. Hej. Vi har gættet på, at du ikke er far til de her børn. Ja. Ja, det er en af dem i hvert fald. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Okay, men det var fordi, at du var så glad og livlig, og en far vil være sådan mere Lidt sløvert. nedtrykt. Ja, det er også rigtigt. Jeg mødte hende på Tinder. Nej, hvor dejligt. Så vi fik den første for 5 år siden, og så mødes vi i små her. Nå, det er begge to, eller? Ja, Okay, det er okay. Men hvorfor er du så godt humør? Altså, du kan godt se randen under øjnene, når jeg kommer hen her tæt Jamen, jeg på. tror, det er første weekend, jeg har fri og i 2-3 uger, ikke? Så det er dejligt. Okay. Som en god regnværsdag på Ros Sove, det er bare lykken. Ja. Prøv at se over i pølsevognen derovre, Mark. Der er en rigtig jysk pige.
Hun elsker en hotter. Hun har fået sig en ristet hotdog, men med en rød pølse. De har været i byen i går, det er derfor, de spiser det der saltemad, ikke? Jo. Og nu står de og glæder sig til at skal i byen igen. De skal ned og handle ned ad den vej der går de herover til højre. De skal ned i Sarah og have et par sko til hende den lave af dem. Det er rigtigt. Og så i Føtex bagefter. Og det skal være dem der med kork. Høj hæl og kork. Nå, sådan en åben sko. Ja, sådan en åben sko, Ja, og så sådan en høj korksko. Altså en spansk ja, lige dansersko. Ja, lige præcis. Ja. Og den anden, hun skal have en cykelsko på. En flad cykelsko. Jamen, hun er for høj, ja. Det er en og aftale, jeg lavede. de er begge to singler. Prøv at se de der boys der, Mark. De står og snakker. Ej, hvor er de søde. Men det er da så dejlige mennesker. Det er sådan lidt over hipster, Aarhus hipster. Ja. Hvad siger de? Han siger, hvor fanden har du købt den hue, mand? Okay, det kræfter med godt at have sådan en hue. Og det er sådan lidt underligt at tale københavnsk. Jamen, det kan vi komme med. Hvad hedder det? Okay, jeg er den gule, okay? Ja, okay. Altså, jeg tænkte på, skal vi have en pizza? Jeg giver. Ja, du kan få sinde på. Ja. Jamen, så var der sådan en gang, hvor oppe på møllen der, så Michael, han sagde, Prøv at se den her, sms, jeg lige har fået. Ja. Det er fra min søster. Nej, Hun skriver, hold kæft, mand. kommer du hjem og får carbonara i aften? Det er fordi, det er for Jylland, Nej, ikke? hvor er det vildt, det der. Ja. Kommer du hjem og får carbonara hos mamma i aften? Hun er sådan lidt fuld i det. Sagde hun det så? Ja, det gør hun så. Og så siger jeg, jeg giver sgu ikke. Jeg skriver lige sådan, det giver jeg fandme ikke. Nu begynder der, Gud hjælp mig at regne igen. Men ikke mere, at man sådan kan klare det, synes jeg. Nej, det er ikke så slemt. Hvad er det for nogle små drenge? Det er nogle drenge, der er nysgerrige. Har du mærket til, hvor få bjørneklør man ser i dag? Jamen, de skal jo også fældes, hvis du ser dem. Jamen, det er rigtigt. Men jeg så en bjørneklo her den anden dag. Dagen efter var man væk. Hende der er ude og ligger og bryde med dem, den rødhårede, der kommer her med ryggen. Hun har fjernet mange bjørneklør. Det har hun, fordi... Og det siger fordi hun har fået... Jamen, hendes morfar... Se med det. Og hendes morfar har haft, øredammen. Det har han nemlig. Og der har altid været mange bjørneklør ved Dambro. Hvad snakker de der to damer om deroppe til højre? Altså, det er hende den røde er i gang med en eller anden form for historie, og hende den anden er lytteren, ikke? Jo. Der er altid en, der skal være receiver på en eller anden ligegyldig historie. Er det omvendt? Hende med den hvide deroppe, hendes mand, han er frømand. Eller jægersoldat. Ja, det er rigtigt. Hun er sådan en aktiv mand. Men der er en form for fest i vente. Prøv at se alle poserne. Og så synes de har fortjent en god kop kaffe oven på hele den indkøbstur. Alt det, de har lavet i dag. Og ved du hvem der er med til at betale den kop kaffe? Det er vi. Det er vi. Ja. Nej, det er... med vores skattekroner. Nej, det er manden, ikke? De har sin fælleskonto, og nu sidder de og drikker penge for halvdelen af mændenes penge. Sådan kunne det sagtens hænge sammen. Prøv at høre, hvor kom det fra, Christian? Kom det inden for dit lille eget nære hjerte? Peace. Ham der bagved, han synes, at vennen var en helvedeskale. Han lavede et peace-tegn ind i kameraet. Ja, han tænker, hvorfor er det altid... Hvorfor var det ikke Jonas, mig, der gør det der? Præcis. Ja.
Er du den seje dreng i klassen? Jeg forestiller mig, at du ikke var det. Jeg var det heller ikke. Jeg har altid været en alfahan, hvor jeg har bevæget mig. rigtigt? Alt. Nå. Jeg har aldrig været en alfahan. Klar. Det har vores ven over til venstre til gengæld med army-tøjet. Ja. Han har lige tilladt, at konen siger hej nu. Det har han givet lov til. Goddag. Goddag. Det er sjovt, fordi han kigger, men han lytter ikke, tror jeg. Nej, han er ligeglad. Hov. Hov. Jamen, nu er vi blevet ambushed af et regnvejr her. Det her er Jørgen Morten, vores EFTP-elev. FTP Morten. Gud, vi kan se, at Morten filmer her. Det er meget sjovt. Prøv at se hende der. Hvorhen? Hende der med tærten der. Hun er iskold, men det regner. Ja, jeg er så bange for, at hun falder. Ja, det er også. Gå nu ordentligt. Lige pludselig så Det vil falder være så akavet. Nej, hvor er det synd. Hvis hun falder, de der fine øring går af. Så begynder det. Se, der kommer de. Brys. Ej, hold kæft. Hold nu kæft, mand. De er indsigt, det regner. Prøv at se den helt ligeglad. Prøv at se. Godt, vi går bare her. Det er fedt, det her. Prøv at se om der med den røde vest der. Ja, det er en rigtig. Øj! Hold da kæft. Så har vi et problem. Okay, jeg tror lige, vi hopper herover en gang. Prøv at se ham manden der med skovmandskjorten. Han har simpelthen 2 skovmandskjorter på. Det er for at komme til at virke lidt stærkere. Dobbelt At se skovhugger. på. Okay? Og han er sådan en, der er malig over alt, ikke? Han kan sidde på sådan en buk og stadig sidde okay fint. Jeg sidder på den der træhest. Jeg sidder egentlig udmærket. Jeg forstår ikke de der mennesker, der kan sove i metroen. Ej, jamen jeg kan... I Japan, hvordan de bare kan... Nå, men jeg slukker lige her. Ja, når jeg er fra A til B, er det umuligt for mig at sove. Jeg ligger jo sådan her derhjemme. Alt skal være mørkt, alt skal være stille. Hvis der er en lyd, så hvad er det? Altså, Carter, min yngste, hun ligger med de der. Gør hun det? Ja. Hun Jeg er bange for, den glidebane, det der. Fordi altså, når først du... så kan du lige pludselig ikke sove uden. Nej, lige præcis. Ham der kommer der, han kan sove helt kanon. Ham der med den rødhårede, søde lille pige. Han sover så lækkert om natten. Nej, hvor sover han godt. Jo. Han skal passe på. Det kan være om 4 meter, så er han lige ved at falde hen. Narkolepsi. Nej. Jeg tror, han sover så skønt. Der går en dejlig aarhusianer. Det er en ocean. Med skægget der, ja. Det er raske penge i Aarhus. Det er han Prøv at faktisk. se. Ned med lille søn. Ja, han skal lære at gå. Ej, hvor er han sød. Ja, det er ligesom, man håndterer den slags. Ja. Der er... Og prøv at tænke på, at han er lille søn. Han giver ham gummistøvler på, som i forvejen er svært at gå i, og så på brosten. Ja. Han er en far, som ikke er bange for noget som helst. Prøv at se der. Ej, man kan se, at den søn har fået lov til at gå, ikke? Jo. Jamen, prøv at se, hvor godt han går, sønnen. Nej, og så får han... Ej, hvor er det nej. hyggeligt. Altså, det vil jeg jo aldrig have tålmodighed til det der. Nej, det er da dejligt. Ej. Prøv at se, det er jo sådan helt dansk. En solstråle. Ja. Drengen hopper i en vandpyt. Ja, og nu er der en lille terrorbom herovre, så er det ikke så flot mere. Ej, Mark, hvorfor skal du sige sådan noget? Ej, det er da bare... Prøv at se, sådan en lille smuk historie, Ja, der det er udspiller sig der. Ja, men jeg kan ikke lade være. Det er fordi, der er smerte i alt. Prøv at se, der er ikke nogen af dem, der skal have en selfie af det. Det skal ikke op på Instagram eller noget. Nej. Det er et lille moment, og det levede, og de husker det, og vi husker det. Jamen, de er oprigtig gode, de der. Det er de nemlig. Det er en fantastisk familie. Det er godt, der kommer flere af sådan nogle der. Ja, det er det virkelig. Altså, det ville alligevel være noget andet, hvis der var en voksen, der hoppede i den vandpyt, i stedet for en lille dreng med gule gummistøvler. Det er jo fandme. Der er et barn for dig her til højre, der kigger mig dybt i Det er øjnene. min søn. Ja. Han holder øjenkontakt hele tiden.
Det er jo det skønne ved børn. De ikke ligesom bliver pinlige over det der, ikke? Nej. Hvor jeg er jo sådan, han ser igennem mig, den lille dreng. Der kommer de unge drenge der med hver sin sjove hår. Du kører, ja. ikke? Og ham den anden, de ved godt, at de skal skille sig ud nu til dags, ikke? Jo. Peacocking. Hej. Ja. Det er jo sådan en rigtig X-Factor-børn, det der, ikke? Hvor skulle de til audition, det der. Ja. X-Factor! Jeg kan også synge. Ja, nej, du kan ej. Det kan du ej. Pis nu bare ind foran din lille YouTube-kanal og Lige præcis. få 1400 views på en eller anden ting, fordi du har skrevet noget med en tampon eller et eller andet. Der sidder en dreng bagved, der er sød. Han er sådan typen, der ikke er bange for øjenkontakt. Han vil vinde i en stigerkonkurrence over mig, ham drengen der. Må jeg prøve lige, som jeg kan vinde over ham i stikkontakt? Ja, gør lige det. Eller... Jeg kan ikke. Du må heller ikke være 2 mod 1. Ej, han er... Jeg tabte allerede. Jamen, han er virkelig sindssyg til det. Jeg prøver lige. Okay, så lad være. Ej, shit, var en god mand. Hold kæft, for en god. Nu tager de underøjen på, den her. Ej, så griner han bare. Han griner. Han havde den her. Han ser lige igennem os, ham der. Ej, Han kan se, hvor usikre vi er inde i. Ja, men altså. Det er irriterende, at der er en dreng på 12, der er bedre selvværd end en selv, ikke? Jo. Prøv lige at se. Prøv at forestille dig, hvis han tog en radio på, som spillede skrinesaks. Og så kørte han rundt på den sådan der. Hold kæft, det var irriterende. Og et flag. Ja, og hvor... Eller noget rødt flag. Ja. Det ville jeg ikke have lyst til. Ja, nu kører han direkte ind i H&M og brækker sig. Mor? Jeg smutter lige ned i centret og kører nogle Marie-kiks. Gider du at tage den almindelige cykel? Ej, jeg tager den fede. Du ved, den jeg har det godt. Hold kæft, mand. Der hvor jeg plejer at sidde her saks. Hvad har ham der, den ældre herre, i den lille bitte mandetaske, han har der? Hvad er det? Er det en kikkert? Det kan sagtens være en kikkert. Eller hvad? Jeg tror, han har en samling af ældre mønter. Men prøv at se, hvor tynd den er. Den ser ikke tung ud. Den ser ikke tung ud, nej. Hvad er det dog, du har der? Der går en, der er faret vild. Han skulle have gået på Vesterbro. Ja. Hvad laver han her? Ja, han er sgu faret vild. Der er der langt til Vesterbro herfra. Det er da alt for langt. Finder han der aldrig ud? Altså, jeg tror, det er fordi, i dag han er træt. Så han vil godt gå i fred, derfor er han taget herud. Ja. Det er sådan nogle unge mennesker, som ikke har råd til at bo inde i København. Mm-hmm. Så kan man få et dejligt hus i Roskilde. Ja, og det tager... Står der 25 minutter at køre til. Det gør det aldrig. Det tager altid en time i motorbilen. Ja. Men folk, der ikke har råd til at bo i Så København... det er sådan lige second rate under det er det da. København? Ja.
Prøv at se ham der med Canada-trøjen. Prøv at se hans hår. Der var han jo. For satan. F-bare. Nej, hvor er han lækker. Han elsker Wayne Gretzky og Wayne Gretzky. Og han laver, når han er ved strand, det eneste, han går op i, det er at finde drivtømmer og fjer. Så når han kommer hjem, så laver han sådan nogle små, flotte opsatser, eller med noget ståltråd ned. Drivtømmer, fjer ind, en lille musling. Sten med et hul i, ud med ståltråd. Ja, lige præcis. Ja. Og noget flot ræb. Jeg har lavet det her, den her uro her. Til din søn, ikke? Ved du hvad, det er til dit sovn. Ja, og Lufu Akbar. Nej, han er indianer. Han hedder, okay, ved du hvad? Hvis du er indianer, ved du hvad så du bare hedder? kald mig Greg. Ved du hvad? Nej. Vind i puppeshåren. Det er sjovt, det der. Det er også fedt at have den der hockeynakke, når man er helt gråhåret. Altså, ej, hvor er det skønt. Det er sgu dejligt. Ej, man bliver så glad jo. Jamen, han var sød. Han er også typen, når man ligesom, han tigger om at blive spurgt om, hvilken sport han interesserer sig for. Nå, det ja. der Canada, sådan, ser du fodbold? Ishockey. Ej, men jeg har engang slået en tand ud og sådan noget. Grebet en puk. Nu i forhold Kommer til... en der taler mobiltelefon dernede. Han er Morten. Ja, det er Morten. Ja. Og han er god med sine hænder, og han har lige været hjemme og høvle, og nu er han inde for at købe et eller andet en skrue eller et eller andet pis, han mangler. Han renoverer, Han laver hus derhjemme. Han laver både også. Ja. Altså de der vikinger nede på museet, ikke? Nu skal han ind i BR og have den skrue, han mangler. Ja, men ved du hvad, det ordner jeg. Han er sådan ja-hat, ikke? Den skrue, han mangler. Nu går jeg ind i sådan sjov egentlig at arbejde som tømrer. Sjov og købe en firmabil og alt muligt. Man har det hele. Ja. Og så når man kommer ud til kunderne, så er det hele, når de åbner. Sådan, så er det kun legetøjsting derinde. Hvad? Legetøj skruemaskine. Okay, jeg må lige op. Hvad kigger du på? Hvorfor ser du så underligt på mig? Hvad er der? Så om et par år, så tror jeg, at du har det billede op at hænge. Det er altid sjovt at finde nogen, som ligner nogle kendte. Til højre for mig, der kommer Joachim Ingvarsen herover. Joachim Ingvarsen har en tvillingbror i Aarhus, og han går der med den Bordeaux-kasket. Ved du hvad, du er nødt til Og at han er faktisk hvem han er. den tynde af de to. Jamen, det er ham, der er kæreste med Sofie Linde. Ja, og hvem er det? Vi tror bare, vi klipper det her ud. Sofie Linde. Sofie Linde, det er hende, der har været på X-Factor. X-Factor, det er sådan et program på Danmarks Radio. Ja, det ved jeg godt, men jeg er så dårlig til navn. Ja, okay. Ham der går der lige der. Hvad er det nu, han ligner? Ham der fra den film der. Ham der har de der powers. Nå, Charles Xavier fra X-Men. En gående Charles Xavier. Gud, ja. Prøv lige at se, og nakken, det er det hele. Ej, hvor er han dejlig. Nærmest også kroppen. Han går ned og tænder Cerebro nede i kirken. Og så... Prøv at se ansigtet der. Han er fuldstændig... Hvad er det skuespilleren hedder? Det kan jeg så ikke huske. Men jeg ikke det er huske. Charles Xavier Ja, fra det er det. X-Men. Ja. Hvor er så Wheelchair, kunne vi spørge. Jeg tror, den ikke er en dansk. Han er englænder. Ja. Se lige der, Elton John. Gud, ja. Hej. Hej. Oh, it's no sacrifice. No sacrifice. It's no sacrifice. Spider-Man. Gud. Ja. Det er meget sjovt at gå hjem fra arbejde til konen i det der, ikke? Altså, Jo, det må være fedt. Det må være virkelig anderledes. Der kommer folk hjem i jakkesæt, og Ja. så kommer der også folk hjem i Spider-Man-kostymer. Men det var ikke nok for ham at bare være Spider-Man. Han skulle også spille guitar. Altså, det er sådan, det er lidt ligesom de der butikker, der både er frisør og sælger slik, ikke? Nå, det er altså, det er sådan en dobbelt ting, sådan, så ved du ikke kan nogen af delene godt, ikke? Jo, lige præcis. Han kan heller ikke stå stille. Han er sådan... Det er rigtigt.
Ham der, den unge, der går med hende der... Nå, en paraplyen. Ja. Ja. Han scorede hende, da han spillede guitar, og han sang så ømt, så ømt, så ømt. Han kører den der meget luftige stemme, når han spiller guitar. Han er sådan, hans store idol er, ikke for at bruge en for gammel reference, men er John Mayer. Ja, det er det. Det er det. Han har øvet sig. Han kan 4 John Mayer-sange. Han kan spille soloen også. Ja, og han spiller pissegodt. Han er god, men det er kun dem, han kan. Men han gjorde det af et formål, og det lykkedes, og nu går han ved siden af ham. Ja. Lige her, der kommer, hvis du nogensinde har set Simpsons, der kommer Sideshow Bob der. Det er så rigtigt. Ham her, han er så lidt ung udgave, men han har valgt at lave sit hår til en Simpson-figur. Og det kan jeg godt lide, vil jeg sige, fordi der er jo så mange, der har sådan noget hår, som jeg har. Og mig. Super kedeligt, og der er det frisk med sådan en gulerodskage deroppe på toppen. Det kan jeg godt lide. Han får så meget opmærksomhed, ikke? I skolen. Jo, det gør han. Kender du ham? Han er dårlig i skolen, så derfor bliver han nødt til... Lige præcis. Ja. Og det er også derfor, han er god til at lave andre ting. For eksempel skateboard, fodbold, basket. Jonglere. Alt det der. Ja. En lille gøjler. En gøjler er født. De er så gode, vi ikke har brug for et feed. For at lave et hit. Vi kunne gøre det uden tekst eller beat. Så bare tryk på repeat. Det er det bedste, det vildeste, det seneste. Ja, det er så fedt, at de fleste har delt det. Så for mange konkurrenter har det egentlig. Spørger du mig? Ikke den eneste. Gud, der kommer Søren Pape her med dynejakke. Kommer Søren Papes bror. Ingenting. Nej, han synes bare, han har fundet den vogn og skal nu ned og indløse den der 10'er, den giver. Rammer han nogen i hasen med den vogn, så er han ligeglad. Ja, han siger pænt undskyld. Måske. Ja, men han siger undskyld, og så den her. Yes. Han lignede Søren Pape, så det? Ja, det gjorde han. Som jo er en flot mand. Søren Pape er sådan... Jeg kan godt lide, at han er så rund, og så både i hoved og krop. Ja, og holdningsmæssigt. Ja. Han er en super dejlig mand. Det er han. Prøv at se en dejlig sko, han har. Han kunne godt spille jazz. Jamen, han er en bassist, ikke? Noget musikant, der han har, ikke? Skal jeg ikke spørge? Jo. Du spiller musik, måske endda jazz? Ikke aktivt, jeg hører det. Okay, du musik, hører jazz? Nej, ja, det gør jeg også. Men... Du har aldrig spillet noget? Nej. Okay. Det var bare det. Det var jo en god dag. Hyggelig at møde dig. Ja, lige måde. Øj, hvor han dejligt. Shit, man. Ja, goddag. Jeg er en bred fan. Han giver med vilje rigtig hårde håndtryk. Det tror jeg. Ja. Det kommer ikke naturligt, men... Gud, han er jo alt. Han skar tænder, ja. Han skar tænder? Hende med skjorten. Ja. Der. Hej. Hej. Det er som at se dig, bare sådan lidt. Jeg er meget glad for torskerogn derhjemme i den familie med remmer på. Med remmer på, og lidt citron. Skærer den ud. Så er der torskerogn til hele familien. Det smager faktisk godt. Altså en rigtig torskerogn. Skal det ikke paneres? Jeg synes torskerogn... når du mener fra dåse? Smager det godt? Ja. Nej. Du skal da købe rigtig torskerogn og koge det. Der kommer sådan en arkeologtype dernede i det blå der. Ja. Han skærer alt frugt, han spiser, det foregår med dolk, eller med kniven ud. Og så tager han sådan nogle hesteskiver af rugbrødet. Ja, lige præcis. Sådan skal have nogle kerner og noget, noget med gods i. Han ved, hvad der er godt for ham, ikke? Han tror på sund kost. Ja, det gør han. Og derfor lever han... Altså, vi dør nok før han gør, på trods af, at han har 20 år på os, ikke? Jamen, vi dør, inden han overhovedet får en lille sygdom. Der er vi væk. Han har ingen livsstilssygdom overhovedet. Nej. Der er vi væk. Han har fået en vabel, det er det, han ligesom... Og det var, da han valgte at tage en lidt for tynd sok på. Ja.
Mark, hende den korthårede... Hun er jo ikke bange for insekter og sådan. Nej, det er rigtigt. Altså, hun tager i sommerhus, og hun tjekker ikke engang, om der er edderkopper nogen steder. Nej. Hun ligger sig bare til at sove. Ja. Og når hun ligger på græsplænen og tager sol deroppe i det sommerhus, så hun typisk også sådan her. Og så har hun græshoppen. Nå, ja. Ikke? Så får hun en øl til sin mad, ikke? jo. Og så hun er også typen, der står sådan med en øl, imens resten af familien fanger krabber, ikke? Hun deltager ikke. Hun gider ikke at fange krabber. Der kommer en ung par dernede imod Burger King. Nå, prøv at se, hvor glade de er. Ja. Er det lørdag? Ja. Nogle gange så holder han hende sådan op. Sådan løfter hende fra jorden. Ej, ved du hvad, da du sagde det, der skulle jeg lige til at sige, han viser, prøv at se, jeg kan løfte dig. Ja. Ja, det han er så stolt af at kunne løfte hende. Ja. Og han har fundet en lille bitte kæreste for ligesom at sådan, jeg kan løfte på min dame. Prøv lige at se ham der står der, lige foran os, tager billeder. Han tager billeder også to nu. Ja, vi tager et billede af ham. Sådan er det. Så ja. Det er sådan noget, hvor man bytter lidt. Ja. Hvad tror du, han har i hans venstre bukslomme? Ja, noget praktisk. Ja. En 3-1'er måske. Det kunne det sagtens være. Mark, der er ikke mere tid nu. Vi skal til at sige tak til Smilets by. Ja. Eller det, der var engang Smilets by. Ej, det er stadig Smilets by. Og det her tog, som vi har fået lov at låne. Ja. Aarhus. Det har været dejligt at kigge på mennesker med dig i dag. Det har været så lækkert. Synes du, at Aarhus lever op til dine forventninger? Jeg synes, nu har jeg jo været en del i Aarhus. Og jeg synes, Aarhus har været bedre i dag, end jeg nogensinde har oplevet den før. Nå, okay. Den har budt på så mange overraskelser af dejlige mennesker, som har ville snakke med os, og som ikke blev sure. Nej. Og så er der jo den der, Aarhus har nogle gange sådan en lidt sjov lugt, det ved jeg mange aarhusianere vil give mig ret i. Den har den der, jeg tror det er sådan en sojafabrik lugt, hvor det lugter meget specielt i Aarhus. Og sådan har det ikke været i dag. Hvad synes du levede menneskerne op til? Altså, jamen, jeg synes... Så du det, du troede, du ville se? Ja. Jeg har aldrig set så mange af de der termopuffjakker nogensinde i mit liv. Nej. Altså, det var helt åndssvagt. Ja, og det var faktisk flest folk, altså plus 40, ikke? Nej, men alle 40 plus, faktisk, undskyld. synes jeg. Alle har på. Og sådan meget almindelige mennesker. Meget almindelige mennesker. Der var ikke de der... Der var ikke så mange af de der sjoskede ind i centret med træsko på og ketchup ned af trøjen og sådan noget. Nej, det er det gode, jævne Danmark, vi har været vidner til i dag. Det er sådan lidt korsbæk, ikke? Man klæder sig lige på til at tage ud. Lige præcis. Sådan ordentligt. Der er ikke mange af de der... Ekstra klædet. Ja, og der er ikke så mange af de der kvinder, som kun ifører sig, de der, som sidder helt tæt. Gemascher. Nå ja, og der var heller ikke så mange fulderækker. Det kan være, ham vagten, han laver noget forebyggende arbejde ude foran. Ja, han lige siger her til jeg ikke længere. Jeg skal bare lige ind og... Niks. Ja. Jamen, det var det. Vi håber, at I har nyt at kigge på mennesker med os. Indtil vi ses igen. Ha' det godt. Hold kæft, jeg skal tisse. Jeg har jo verdens mindste blære. Hej, kom forbi. Vil du have en... Vil du ikke smage? Jo, Vil du ikke have hele posen? nej, bare en enkelt. Jamen, ved du hvad, vi skal... Du læser til sygeplejerske, og du er fra Aarhus. Det er ikke helt rigtigt. Nej. Du er læge og hedder Brita. Jeg har ikke slæge med. Men Nej, jeg kan se på det øjne. Er du læge? Ja. Har du boet i Aarhus hele dit liv? Jeg har sådan en tese, ikke? Ja. Og det er, at en aarhusiansk pige vil aldrig stjæle noget. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er fuldstændig ret i. Er det ikke rigtigt? Jo, ja. Der er noget om det. Du har aldrig stjålet i dit liv. Ikke engang, da du var barn. Nej. Det var godt, det der. Ja. Det var godt, vi fik givet nogle laberlaver.